Så vi er kommet herned til Spanien. Vi er på træningslejr med landsholdet, og vi er på PGA i Catalunya, ned i Barcelona. Og vejret er det med os. Vi er kommet herned i bunkeren sammen med Andreas Hillersborg, som er en af vores landsholdsspillere. Og vi skal prøve at kigge på nogle af de tendenser, som vi ser i bunkeren. Ikke kun hos landsholdsspilleren, men også bredt ude i den danske golfmængde. En af de ting, vi skal prøve at kigge på, det er, hvordan vi kommer ned i sandet. Og der har vi en god øvelse, synes vi, til at øve sin consistency i, hvor vi skal putte køllen i sandet. Det handler i sin enkelhed egentlig om, at Andreas han skal stille sig op på sin højre tå, så vi prøver at fixere lidt et punkt på hans venstre ben. Og det vil sige, nu kan vi se ham stå op på tåen her. Nu gælder det om, at han egentlig kan holde sig ret centreret her, og herfra begynde at lave sit sving. Det viser Andreas en gang. Meget fint. Det vi i øvelsen her går efter, det er, at Andreas, hvis du prøver at stille dig op igen, Andreas. Andreas her ikke kommer til at lave for meget en bevægelse, der arbejder bagud den vej her. Og det vil være sådan en typisk ting, vi ser, hvis man arbejder bagud, fordi så prøver man at hjælpe bolden op i luften. Men det er det, at loftet og køllen skal gøre. Så Andreas han er helt op på tåen. Glimrende. Det er en meget, meget simpel øvelse at øve i ned i bunkeren, når vi kommer ned. Og på den måde skulle vi meget gerne komme ud af bunkeren i første slag og give os selv chancen for at putte den i hul næste gang. God fornøjelse.